Hej, det her er mig, Ida. Jeg ved ikke, om I kan huske mig, men det tror jeg i hvert fald, der er nogen af jer, der kan. Jeg har haft det, at jeg vil prøve at optage noget. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal optage, men jeg har det her spil. Og der synes jeg selv, at jeg er rimelig god. Jeg har det her. Ja. Og så har jeg dem her. Og det er okay. Men jeg har altid spekuleret på, hvad er der så sjovt ved det her spil? Du skal bare køre dine fingre over nogle cookies, og så får du penge. Men hvis du nu går ind på Minecraft, og jeg har også overvejet lidt, om jeg skulle spille LOL, men det har jeg ikke helt besluttet. Så har jeg den her, hvor jeg har været ved at bygge noget. Jeg kan lige vise lidt rundt. Min fætter, han spiller til Minecraft sammen med. Han har været ved at bygge sådan et japansk hus. Det koster sygt mange penge i virkeligheden, hvis man skal bo sådan et sted. Jeg ved ikke, hvor der kommer seng. Og jeg ved ikke lige, om det bliver en allerbedste optagelse. Men så er vi ved at lave sådan et parkourbane. Jeg kan nok lige så godt flyve. Og så en pool. Og en parkourbane. Og et hotel. Og et sted. Men mere er der ikke at sige om det. Så er det jo derfor, jeg siger, hvad er der så godt med Minecraft? Og det tror jeg måske, jeg kender nogen, der har. Men jeg ved ikke lige, hvorfor det ikke altid mikrofonen virker så godt. Men jeg har også Pixel Gun. Det er faktisk et rigtig sjovt spil. Du kan finde det på App Store. Jeg tror, det bliver gratis. Men jeg prøver lige at se. Og mens den venter, så er jeg ved at lave. Så er jeg færdig ved at lave en giveaway. Og der kan man for eksempel vinde en kat. Min første kat, jeg prøvede at tegne. Og det er gratis. Det er husk. Men den laver vi en mappe med giveaways, og så når vi har nogen, der er vi klar. Okay, det er mig. Okay. Prøver vi den der. Så får vi det der. Ja. Ja. Det er lidt svært at se. Nu bliver det lidt svært, for jeg skal nok heller ikke fylde det hele. Jeg tænker, jeg måske godt sådan her. Og så spille det. I kan nok ikke se så meget, men jeg tror, I overlever. Mig og Albert, vi er nok heller ikke lige de fødte YouTubere. Ja. Shit. Ja. Okay, det gik så heller ikke så godt. Okay, vi er på det blå hold. Godt. Vi går på banen. Det her er lidt ligesom Hunger Games, der er vi bare på hold sammen. Okay. Det der, det var rimelig pinligt, men det kan jo ske for sig sammen. Oh ja. Yeah. Det går ikke så godt. Okay. Jeg plejer at være bedre, når jeg ikke skal sidde simpelthen på gulvet. Min kontorstol plejer heller ikke at rulle så meget. Det kan være derfor.
Nå, det er den, der altid skyder mig. Okay. Ja. Oh my god. Ja. Det spil, det er jeg også rigtig træt af nu. Og så har jeg også den her YouTube på vores iPad. Og der er jeg ved at optage en video, hvor jeg spiller Tasty Planet. Så den skal I glæde til at se. Men jeg tror ikke, der er mere at sige for i dag. Jo, men altså, vi har jo vores giveaways. Ja, og den har som vi giver til mig til dig. Ja, det var vist det. Men vi ses senere.